Ho, ho, ho alle sammen, og glædelig 6. december. Og ikke bare 6. december, men også 2. advent. Det er dejligt. Det er lækkert. Fordi udover at jeg snakkede om, at jeg fik den der lille chokolade ting fra dag til dag, så er jeg også typen, der får adventsgaver. Det bliver lækkert. Jeg har ikke været ude at åbne den endnu, men det bliver super, super lækkert. Jeg skal nok prøve at skrive ned i commentsene, hvad der er, jeg har fået i adventsgaver, hvis der er nogen, der er interesseret. Så må I også bare love at skrive dem, som får adventsgaver, hvad der er, I har fået ned i commentsene. I har sikkert fået alle mulige lækre ting. I har sikkert fået et nyt hus og ny bil og ny PlayStation og alle mulige dejlige ting. Og så er der mig, jeg får sikkert underbukser. Nå! Nu må vi ikke være sørgelige over det her, for vi kan altid vinde gaver herinde. Og det kan jeg gøre ved at klare julegaveræset her. Og vi er nået til den 6. Og jeg synes bare, vi skal hoppe direkte ud i det. Bang! Og se, hvad det er, vi skal klare den her gang. Velkommen til den første julequiz. Oj, det er sådan en lille adventsquiz. Det bliver godt det her. Det kan jeg mærke. Spørgsmål. Jul bliver det jo nok, måske. Men ved du, hvilken dag juleaften ligger på i år? Åh nej, jeg har ingen idé. Okay, det er 50-50. Lørdag eller mandag? Nej, der er mere, der er torsdag. Okay, lørdag, torsdag eller mandag. Okay, her skal man til at regne på det. Fordi vi har ikke særlig lang juleferie efter nytår. Jeg mener allerede, at man skal starte den 4. måske. Eller 3. Så der kunne jeg jo godt lidt tro på, at det var en lørdag. Fordi havde det været en torsdag, så havde man fået weekenden med. Det passer meget fint. Med at det ikke er ekstra dage. Okay, så mandag den er udelukket. Fordi havde det været mandag, så tror jeg, man havde fået mere fri. Okay, så det er torsdag eller lørdag. Okay, jeg mener heller ikke, juleferien starter før den 18. Eller noget i den stil, tror jeg, måske. Så jeg tror på, at det ikke er torsdag, men lørdag. Let's go! Ja da, en lørdag har nej. Nu må jeg lige. Nå, okay, det var ikke, hvad jeg var. Okay, min logiske sans virkede ikke. Så tager vi torsdag og håber på, at det ikke er mandag, fordi det var mit allerførste ting, jeg lukkede ud. Det var det ikke. Godt nok. Jeg er ikke helt til grin. Sådan der, det var fuldstændig korrekt. Jamen, det var så korrekt, altså. Nej, noget med Saki. Nej. Hvad bliver det her, mon? Som du nok ved, er Saki en super, men billig gut. Hvor må man være her? Men helt præcis, hvor billig er vores allesammen Saki på en skala fra 1 til rundetårn? Hvorfor rundetårn? Hvorfor ikke rundetrunde? Hvorfor må jeg ikke blive et rundetrunde? Billigere end Fakta. Billigere end Bilka. Billigere end Netto. Okay, den er... Nu skal vi bruge noget logisk tænkning her. Fordi billigere end Fakta, Det giver jo ingen mening. Billigere end Bilka, den holder vi lige lidt vente med. Billigere end Netto, det er meget billigt. Men, og meget discount. Men den holder vi, jeg tror ikke, det er det. Billigere end Bilka, den er god på grund af to ting. Et, hvis der er nogen af jer, der har prøvet at rejse i Thailand, det er en af de eneste ting, de kan sige på dansk. Det er, at de siger, Danmark, yeah. Billigere end Bilka, Michael Laudrup, det er måske mere Indien. Men der siger de sådan nogle ting, så den er god. Plus mit Bilka-fest-hype. Så jeg er all in på, det er billigere end Bilka. Ha! Bilka-fest præcis hele natten, altså. Gadadadang. Og ha! Nu er det noget med værsikker. Det skal nok blive sjovt. Det er meget sjovt, når det går ud over andre folk. Værsikker har også været et smut forbi. Du ved det måske ikke. Men han er faktisk 2 meter og 18 høj. Okay, det er meget højt. Han er været sådan over 2 meter, men 2 meter 18, det er måske lige roligt nu. Og derfor skal der naturligvis være... Han skal i hvert fald have en masse indenbords. Lad os gå så langt. Men hvad er hans livret? Livretten. Brun sovs og kamphund. Sælunge. Og helst en kold øl til. Og det er rent grønlænder, det der. Mums. Især blandet med lidt pvp. Nå, flødeboller.
Der skal tænkes. Brun sovs. Og kamphund. Har det noget med værsing at gøre? Værsinger. Det har ikke været blå endnu, faktisk. Det kunne godt være, det er blå. Det kan være, de snyder mig. Vi tror ikke, det er brun sovs og kamphund. Sælunge og helst en kold øl til. Værsinger er jo ikke grønlænder. Det vil nok skulle være nogle helt andre YouTubers eller streamers, vi skal ud i der, hvis vi skal ud i noget... Noget med grønlænder og noget sælunge og sådan nogle ting. Flødeboller, mums, især blandet med KitPP. Se, det kunne godt være værsinger. Han har jo sine KitPP-videoer, hvor det er, han sidder og laver skøre ting. Og må det ikke han kunne finde på at proppe ansigtet med flødeboller? Simpelthen lige lave en ko, ved at putte det hele i munden på samme tid. Det kunne jeg godt vælge at tro på, det her. Skal vi se, kan jeg se derned? kan jeg snide? Jeg kan ikke snide. Okay, vi må bare hoppe ned og tage satset. Ja, det var rigtigt. Jeg ved alt om, der er værsinger, altså. Juhu, korrekt. Se hans YouTube-video fra KitPP og se det for dig selv. Han har sikkert været en charmerende fyr, der sidder og bare popper flødeboller, altså. Nå, spørgsmål. Okay, nu skal vi se, om du har hukommelsen i orden. Åh nej, ikke hukommelsen. I lov 2 hjalp du nisserne med julemandens værksted med at finde. Se, nu tror folket nok, at jeg ikke kan huske det. Men gavepapir og bånd. En sæt røv og nøgler. Et ost og 5 tallerkener. Okay, det var måske nemmere, end jeg lige havde regnet med. Men jeg kunne godt huske, det var gavepapir og bånd. Det er et sæt røv og nøgler. Det havde været en underholdende ting, jeg skulle finde. Okay. Måske er du ikke helt fortabt. Prøv, jeg har aldrig været fortabt. Jeg er flyvende til det her, altså. Men kan du måske huske, hvad søren du nu lavede helt tilbage i lov nummer 4? Prøv, jeg har lige skulle huske ting fra lov nummer 2, så skal du da ikke skrive helt tilbage. Det her, det er da slet ikke så langt. Dropper. Nej, dropper var det ikke sidste gang. Var det ikke lov 5? Var det ikke i går? Vi havde dropper. Jeg tror lov 5, det var en dropper. Lov 4 var en labyrint. Vi har været så løbet igennem en labyrint. Lov 4 var parkour. Okay, jeg er 100% på, at lov 4 var parkour, for jeg kan huske lov 4, ikke? Det var bare dagen, hvor alt gik galt. Hvor jeg bare hoppede rundt på orange ting, og det gik amok. Det var så godt. Ja, hukommelsen, den sidder altså, hvor den skal. Duk, altså. Du svarede rigtig godt gået. Mange tak. Frigget har lige nu fået 2 nye admins. Wallscott og Ultimate Player. Men hvis vi ikke helt selv kunne vælge, hvem tror du så, han havde valgt? Timon og Pumba? Bananerne i Beta B2? Bamse og Kylling? Okay, den er simpelthen svær. Nu skal vi vide noget om Freak. Og Freak, vi skal nok have lige trykke på checkpointet, når vi dør lige om lidt. Op i helvede. Fordi at Freak prøver at få os til at dø, fordi vi ikke ved nok om ham. Der er ikke noget checkpoint simpelthen. Godt. Vi regner bare med, at jeg kan huske spørgsmålene. Timon og Pumba? Vil han gerne have dem ind? Er han løvernes konge? Fyren? Det kunne muligvis godt være. Bananerne B1 og B2. Det var i hvert fald de gode gamle tider. Det var 2 lækre bananer. Men de var også... Jeg tror ikke Freak synes, at... Jeg tror ikke Freak er helt på bananerne. Jeg tror mere Freak er på Bamse og Kylling, faktisk. Jeg tror godt, han vil have Bamse gående rundt herinde og svine Kylling til. Fordi det er faktisk... Genser man nogle af episoderne, ikke? Han sviner ham til hele tiden. Det er Bamse og Kylling, det minder... Rigtig meget om Kova og mit forhold. Det er had på. Jamen prøv at se der, altså. jeg kan jo regne det ud, altså. Okay, det var nu snart vist dit vejr for denne gang. Til sidst har vi blot en lille gåde. Nej. Hvis en hest er en hest, og en ko er en ost, hvad er Mildersen så? Det er en af deres admins, så vidt jeg ved, måske. Anonym alkoholiker. Ham fra Krummerne. En skaldet rocker. God dang it. Jeg har ikke snakket med Wildersen. Jeg aner det ikke. Jeg kender ikke deres interne jokes. Nose. Okay, en skaldet rocker. Jeg kender kun en skaldet rocker, og det er det ene skamer. Så det regner vi ikke med, han er. Ham fra Krummerne. Wildersen kunne godt lyde som en fra Krummerne. Anonym alkoholiker.
Nej, han er ikke en anonym alkoholiker. Nej, hvor havde jeg håbet på det. Nej, vi skal starte forfra. Okay, så er der... Så der er to muligheder. Ham for krummerne, eller en skaldet rocker. Mildersen lyder bare ikke som en person, man kan få tæsk af. Jeg er ked at sige det. Jeg vil ikke, Mildersen, jeg vil gerne møde dig i en mørk gyde og sådan noget ting. Fordi det lyder mere som en hyggelig fyr for krummerne. Nej, han er simpelthen en rocker. Åh nej dog. Godt, en skaldet rocker. Vi går direkte efter den altså. Boom. Sådan der. Det havde vi ikke troet om Mildersen. Men sådan der. Du klarede loven. Klik her for at få din belønning. Giv mig. 4 point. Oj, der er dobbelt op på advent. Kaching. Lækker. Jeg ruller mig bare i gaver nu, altså. Ah, hvor dejligt. Nå. I skal i hvert fald have tusind tak for at sidde med på den her lille adventsvideo. Forhåbentlig fik I noteret det lille bogstav, der poppede op i løbet af videoen. For at kunne få jeres egen lille gave på et tidspunkt. Det var så en mulighed for det. Vi ses i morgen. I morgen er det den 7. december. Og det skal nok blive meget hyggeligt, når vi vender tilbage her. Og skal klare nogle flere quests. Og vise vores værd. For at få en masse gaver. Ja, yeah. Ikke så langt. Bum. Smid mig gerne like, hvis I kunne lide videoen. Og ellers så ses vi bare i morgen den 7.